Hej og god formiddag alle sammen. Jeg tænkte, jeg vil lige lave sådan en lille kort video her med at vise, hvad jeg bruger min on-age-rester til, hedder det. Det er sådan, så jeg laver alt muligt forskelligt og designer hele tiden nye ting. Men så havde jeg lavet sådan nogle her. Jeg synes, de er rigtig smukke. Sådan nogle lidt anderledes ringe her, hvor jeg har brugt on-age indeni og så almindelig udenpå. Men så får man en rest her, hvis du bruger de store, lange on-age-strimler fra Kammerie. Men man kan også få nogle, der er lidt mindre, for eksempel fra Dommerby af. Hun har skåret dem lidt mindre. Dem fra Dommerby af, der får jeg alligevel en rest, fordi at når jeg skal bruge dem til mine stjerner, så får man en lille rest. Og så tager jeg så min lille rest her, og så finder jeg noget, som passer, hvor det er, den kan gå direkte to gange. Over, så de lige overlapper hinanden to gange, som man kan se her. Og jeg vil gerne have en stabil bund, som jeg lige kan lave et eller andet rundt om. Og til denne her lille søde ting har jeg kaldt den for lollipop. Det er sådan en lille lollipop ring her, jeg får. Og jeg synes, det er rigtig sødt nogle gange at bare have sådan nogle små enkelte ting, som hænger på ens, træ, eller hvad man nu synes. Så jeg kalder den her for lollipop. Ring. Den vil jeg lige vise jer, hvordan man laver. For det første, så skal man jo have sådan en on-age. Du kan jo også bare vælge at bruge en lang strimmel, eller så rulle rundt om noget, hvis du har lyst til det. Det man så gør, det er, at man bruger en 5 mm strimmel, helt almindelig hvid strimmel. Og så skal du så have sådan to her. Af dem her. Nu sætter jeg lige den her på, så man kan se. Sådan lige kan ligge og feste med sig sådan, til at vise den anden her. Det er vigtigt, at man får den lavet helt præcis tæt op og ned af hinanden. Og du skal bruge den her kam her, fordi så får du lidt mindre loops her, som det passer her rundt om. På den anden, jeg har lavet herover, den har jeg brugt lidt større loops på en anden kam. Men nu er det jo så den her, jeg viser jer i dag. Så den her skal lige trykkes godt flad her. Og så kan man måske lige lirke den lidt af her. Man kan godt se, at den ikke lige har sat sig helt endnu, så vi presser lidt mere. Sådan der. Og lægger den til side. Og det man gør, det er, at man tager igennem her. Og kører man sådan her igennem, indtil det er, man ligesom har været næsten hele strimlen igennem. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at du får dem til at ligge så tæt op og ned af hinanden som muligt, at du strammer hver gang, at du sætter den igennem de her tand, eller hvad man skal sige, kam. Hvad kalder man sådan nogle regler på kammen her, tror jeg nok, det hedder et eller andet. Men man fortsætter her stille og roligt. Sørg for, at den kommer til at ligge lige over hinanden hernede på selve kappen. Og det er også rigtig, rigtig vigtigt, at du trækker godt ind mod dig selv. Og vi skal et lille stykke længere ned her. Det der er med denne her ring her, det er, at man faktisk kun skal bruge to af de her for at lave den. Så det går rimelig hurtigt. Hvis man kan sige det på den måde. Den kræver også lidt tørretid, fordi man skal heller ikke få den skæv. Og hvorfor jeg kalder den lollipop, det er fordi, at jeg synes, at den er meget sød med, den der rillede eller den der flotte bånd rundt om. Og så synes jeg bare, at den minder sådan lidt om en lollipop, når det er, man er altså sådan ligesom en slikkepind, når man er i Tivoli til jul. Så går jeg ned her for ligesom at se, nej, jeg har lige et lille stykke her, jeg lige kan gøre godt med, så jeg prøver lige at køre den en mere her. Og så tror jeg, jeg skal lukke den, fordi man kan ikke køre den en mere. Så lukker vi den igen her med at køre lim på her. Også ud på den anden her. Og trykker rigtig, rigtig godt sammen. Når jeg lige har trykket den her rigtig godt sammen, så kan jeg lige lade den ligge lidt, sådan så at den lige kan forhåbentlig tørre lidt, inden vi går videre med den. Så tager vi denne her
Og man kan se de her flotte briller her, dem trykker lige lidt flade her. Ja, det er jo ligesom lidt grængreme, hvis man kan kalde det sådan her. Så den skal vi starte med at lægge den udenpå her, og der gør jeg ved, at jeg først klipper et lille stykke af her. Det er ikke fordi det er så meget, det kommer lidt an på, hvor meget du har for enden. Og så starter jeg ikke heroppe, men jeg går et lille stykke ned og putter lim på hele vejen ned her. Så sætter jeg den på. Og jeg sørger jo selvfølgelig for, at der, hvor jeg ikke har limet, der kan denne her komme ind under her. Kan man se det? Jeg lægger simpelthen bare enden ind under her, og så limer jeg denne her på her. Så skulle det meget gerne passe. Altså nogenlunde, kan man se. Og så skal den helst lige ligge og tørre lidt. Og denne her over, den er ved at være tør. Piller jeg den af stille og roligt. Det her det kræver, at man virkelig ikke arbejder hurtigt, men stille og roligt, fordi ellers så skrider det hele her. Trykker vi igen flad her, og sidst jeg lavede den her, der ved jeg, at den kommer ikke til at passe 100%, så man skal klippe noget af, så man det skulle meget gerne gøre sådan, så man kunne måle det op. At den kan komme herind og ligge, men det klarer vi jo lige om lidt. Allerførst så gør jeg det, at jeg giver den noget lim herinde, hele vejen rundt. Og så skal jeg lige se, hvor jeg startede den, det gjorde jeg der. Så vil jeg jo gerne have den til at starte der, hvor jeg ligesom også sluttede. Nu kan man se her, jeg får lidt... jeg skal lige klippe lidt anden af. Jeg klipper lige et lille stykke af her, måske skal jeg bare klippe en af her. Og så prøver jeg at se, om jeg kan få den ind. Så skal du huske, her, der trækker du lige lidt ud fra der, hvor du startede, og lægger den anden ind over her. Sådan, så skulle den meget gerne passe. Og så er det, man lige lægger den til tørre lidt, og det har jeg jo gjort her. Så her nu, den her er tørret, den skal altså lige ligge et stykke tid, for den ligesom får lov til at sætte sig 100%, så du kan hive ud her. Som jeg gør nu. Så får du sådan en sjov ring her. Og så tager jeg et stykke af det her bånd her, eller snor. Jeg ved ikke rigtig, hvor meget jeg tager. Jeg klipper bare et stykke, fordi jeg kan altid klippe det igen. Så starter jeg et sted, hvor jeg synes, det er den øverste del. Så kører jeg bare det her rundt til, hvad jeg nu synes, hvor meget der skal bære på. Og jeg starter herom, sådan var det var. Jeg starter i bunden, fordi toppen, den kommer lige om lidt. Så kører jeg den rundt her, og så tager jeg den modsatte herover, og så kører jeg rundt, sådan hvad jeg nu synes. Det er jo ikke så vigtigt, at hvis nu du synes, der skal rigtig mange på, så vikler du selvfølgelig rigtig meget rundt. Det, der er vigtigt, det er, at du får ligesom en af de her hver på hver sin side. Så den kommer til at hænge helt lige, når du hænger den op i din troldgren, eller hvor du nu har lyst til at hænge den. Så binder jeg bare en knude her. Så den trækker lige lidt til og klipper. Og så har jeg en ny lollipop, eller hvad man kalder den. Så ja, det var sådan en lille mini undervisning i dag her, som måske kunne gøre jer lyst til, at I fik lyst til at lave det samme som mig. Man kan også hænge den på sine pakker, hvis man vil. Det er ligesom sådan en lille ekstra gave til ens pakker til jul. Så I må have en dejlig dag. Hej!